Jeg vil i den her video gennemgå og bevise formlen for annuitetslån, der ser sådan her ud. Videoen er delt i to, og i den første del her vil jeg komme med nogle eksempler, der viser, hvad der foregår. Og i den anden del vil jeg så komme med selve beviset. Selve beviset er godt til den mundtlige eksamen, men det er altså ikke noget, som kommer til den skriftlige eksamen. Formlen her hedder, eller nogen kalder den grøn formlen, fordi den knytter G, R, Y og N sammen. Og G, det er gælden, også kaldet hovedstolen. Y er ydelsen, man betaler hver termin. R, det er renten per termin. Og N er den samlede løbetid i alt N terminer. Den her formel skal vi kigge på, men først kommer jeg lige med nogle eksempler. I beviset indgår nogle potensregneregler, som står herovre, som vi lige skal minde hinanden på. Det behøver man altså ikke at gennemgå til eksamen, det regner vi med, at I ved. De potensregneregler, vi skal bruge, den ene hedder, at hvis man har to potenser, der bliver ganget sammen, og der er samme grundtal, det er det tal, der står for neden, så kan man beholde grundtallet og lægge eksponenterne sammen. Og den anden formel, som vi skal bruge, hedder 1 divideret med x er lige med x i minus første. Det der hedder også den reciproke. Så 1 divideret med noget er lige med noget i minus første. De to ting indgår i beviset. Lad os prøve at kigge på et eksempel. Du er kommet i pengenød og går til din ven og spørger, om du kan låne nogle penge af ham. Og han vil gerne låne dig pengene, siger han. Han siger, jeg skal ikke tjene noget på det, men jeg vil på den anden side set heller ikke tabe noget på det. Så du kan låne nogle penge, men jeg vil gerne have, at du betaler mig de penge, du låner af mig, og så hvad jeg ellers ville have fået i renter, hvis jeg havde sat de penge i banken. Og det lyder jo som en fair deal. Du siger, jeg har ingen penge nu, men jeg ved, om en måned har jeg 1000 kroner, jeg kan betale dig. Så siger han, fint, så skal vi have fundet et beløb, x. Når de står og trækker renter i en måned, så skal vi altså ende med 1000 kroner. Og han har en god bank, din ven, han får 10% i rente, så vi skal gange med en fremskrivningsfaktor, 1 plus 0,10, og vi skal så ende med de 1000 kroner efter en måned. Så de 1000 kroner dækker altså de penge, som du starter med at låne, lad os kalde dem x, plus det, han får i renter. Ud fra det her kan jeg beregne, hvor mange penge du kan låne af ham. Dividér med fremskrivningsfaktoren der på begge sider. Så får jeg det der. Og hvis jeg bruger potensregnereglen herovre, så er det der 1000 gange 1 plus 0. 10 opløftet i minus første. Jeg kan faktisk beregne, hvor meget det er. Det er 909 kroner og 9 øre. Hvis du har 1000 kroner at betale tilbage til ham om et måned, så kan du låne 909 kroner og 9 øre. Resten, altså de ene cirka 91 kroner, det er de penge, som han ville have fået i renter i banken, som du altså skal betale ham i stedet for. Vi kan lige tjekke, om det her er rigtigt. Hvis han havde sat 909 kroner ind i banken med en fremskrivningsfaktor på 1,1 eller 1 plus 0,10, så får han præcis 1000 kroner. Og alle er glade. Eksempel 2. Du er igen kommet i pengenød, det er noget værd noget. Du går igen til din ven, og I aftaler samme deal. Undskyld. Du går igen til din ven, og I aftaler det, som I gjorde før. Du siger, jeg har ingen penge nu, men jeg ved, jeg har 1000 kroner om 2 måneder, som jeg kan betale dig. Han siger, fint, du kan låne nogle penge af mig. Det skal være sådan, at hvis de stod i en bank og trak 10% i rente i 2 måneder, med 10% i rente per måned, så skal vi ende med de 1000 kroner, som du siger, du har til mig på det tidspunkt. Ud fra det her kan jeg beregne x
Den er nemlig 1000 divideret med 1 plus 0,10 i anden. Jeg skal mangle et delt med tegn der. Så fik vi det parenteser nu. Og hen står altså 1 plus 0,10 i anden. Og hvis jeg bruger potentregnereglen her op igen, så skriver vi 1000 gange 1 plus 0,10 opløftet i minus anden. Lad os prøve at beregne, hvor meget det er. Du kan altså låne 826 kroner og 45 øre. Det er mindre end du havde før. Men hvis han havde sat de her... Ja, det er mindre end det andet eksempel, skal jeg sige. Fordi din ven, hvis han satte de her penge i banken og lod dem stå og trække renter i 2 måneder, altså med en fremskrivningsfaktor på 1,10. Jeg skriver det som 1 plus 0,10 i anden, så vil han være endt med 1000 kroner. Så de 1000 kroner, du har råd til at betale ham, igen dækker altså det, som du kan låne af ham. Det er 826 kroner, plus de renter, han ellers ville have fået. Det er det princip, som indgår i beviset, hvor man låner nogle penge, og man deler sig op i n antal gange, hvor man betaler af på det på den her måde, hvor man først betaler tilbage efter en måned, og efter 2 måneder, og efter 3 måneder, osv. Jeg vil nu bevise formlen for annuitetslån. Formlen ser sådan her ud, og det er en formel, som knytter bogstaverne G, R, Y og N sammen, så den bliver også kaldt grynformlen af nogen. G er den samlede gæld, som man optager, R det er rentefoden, N er den samlede løbetid, og Y det er ydelsen per termin. At der er den her sammenhæng, det beviser jeg her. Man skal forestille sig, at man er kommet i pengenød, og man går til en god ven og spørger, om man kan låne nogle penge. Vennen siger, jeg vil gerne låne dig nogle penge, jeg skal ikke tjene noget på det. På den anden side set vil jeg helst ikke tabe noget på det, så det skal være sådan, at de penge, jeg låner dig, hvis jeg havde sat dem i banken i stedet for, så havde jeg jo fået renter, og de penge skal du betale mig, altså de penge, som jeg vil have fået i renter, skal du betale mig i stedet for banken. Man låner altså nogle penge. Pengebeløbet kalder vi G, og de bliver betalt tilbage i N lige store dele, N terminer. De penge, man betaler tilbage hver måned, kalder vi ydelsen, og vi skriver det kort Y. Renten, som din ven vil have fået i banken, den er på R. R% i rente. Så du låner nogle penge herhen til tiden lige 0, og efter en måned har du råd til at betale y kroner tilbage til din ven. Og spørgsmålet er, hvor mange penge kunne du have lånt af din ven? Det skal være sådan det beløb, der står herhen. Hvis han havde sat dem i banken, ville han altså være endt med y kroner. Og svaret er y gange 1 plus r i minus første. Fordi hvis din ven havde sat det her beløb ind på en konto i banken, og de har stået og trukket renter, 1 plus r i en termin, så vil han være endt med y kroner. Så lige for at slå fast, så mange penge her kan du låne til t lige 0, hvis du en måned senere har råd til at betale ham y kroner tilbage, og den her y kroner, ydelsen, dækker altså både de penge, du har lånt, og de renter, han ellers ville have fået i banken. Så går der en termin mere, en måned måske, hvis terminen er en måned, og du har igen råd til at betale ham y kroner tilbage. Spørgsmålet er, for de her y kroner, hvor mange kunne du da have lånt herhen til t lige 0? Og svaret er y gange 1 plus r i minus anden. Fordi hvis
Så mange penge her var sat i banken, og de har stået og trukket renter i 2 måneder. 1, 2. Med en fremskrivningsfaktor på 1 plus r, så vil han, din ven, være endt med y kroner. Så hvis du har y kroner her til 2 måneder senere, kunne du altså have lånt så mange penge. Så går der igen en måned, og du har igen y kroner at kunne betale tilbage. Og hvor mange kunne du så have lånt herhenne, hvis du 3 måneder senere har y kroner, og svaret er y gange 1 plus r opløftet til minus 3. Der går 4 måneder og 15 måneder. Vi gider ikke at skrive dem alle, vi skriver 3 prikker. Og indtil sidste termin har du altså y kroner at betale tilbage. Og spørgsmålet er, hvor mange penge kunne du have lånt herhenne til tid 0, hvis du har y kroner at betale tilbage n terminer senere. Og svaret er y gange 1 plus r i minus n. Så fordi y kroner du betaler tilbage her, kunne du have lånt så mange penge. Fordi y kroner du betaler her, kunne du have lånt så mange penge. Fordi y kroner du betaler tilbage, kunne du have lånt så mange penge. Så i alt, den ydelse du betaler tilbage hver måned, som altså både dækker de penge du har lånt og renterne, i alt kunne du have lånt summen af alle de tal der står herhenne. Så ville du have været i den situation, at du havde betalt pengene tilbage løbende, altså for den her del har du betalt så mange kroner plus de tilhørende renter, for den her del ville du kunne betale, havde du betalt så mange kroner plus renterne osv. Så den gæld du kan låne af din ven, G, er altså summen af alle de penge, som står herhenne. Og det står der. Så nu har jeg argumenteret for, at jeg har denne her ligning, og pludselig har jeg en ligning, hvor jeg har knyttet tallene G, R, Y og N sammen i en ligning. Det ligner ikke den ligning, jeg sagde, jeg ville nå frem til heroppe. Til det skal jeg lige argumentere lidt først, og ligningen bliver først lidt grimmere, end den bliver pænere. Så jeg har altså argumenteret for denne her ligning nu, og det jeg gør er, at jeg får den idé, at jeg ganger med 1 plus r på begge sider af lighedstegnet. Så på venstre siden ganger jeg altså med 1 plus r, og på højre siden skal jeg lige være varsom, fordi at det er hele højre siden, der skal ganges med 1 plus r. Så jeg skal lige huske en parentes, der ganger med 1 plus r. Sådan der. Så ganger jeg ind, gang ind i parentes, k højre side. Så jeg lader lige venstre siden stå. Det her lader jeg lige stå. Og så ganger jeg ind på alle de led, der står herinde i. Når jeg tager den her og ganger ind på det her led, y bliver stående, og så har jeg altså 1 plus r i minus første gange 1 plus r. Hvis man skal være helt rigtig, så står der opløftet i første. Vi plejer normalt ikke at skrive det, fordi vi er dovne. Men her er der altså en potensregneregel, der siger 1 plus r i minus første gange 1 plus r i første. Så skal man lægge eksponenterne sammen, så jeg får 1 plus r i 0. Og 1 plus r i 0, det er 1. Så når jeg ganger ind på det første led, så får jeg bare y. Nu har jeg ganget ind på det led. Så skal jeg gange den ind på det led, og y'et bliver igen stående. Jeg har det samme grundtal, og så har jeg en potensregneregel, der siger, at jeg skal lægge eksponenterne sammen. Minus 2 plus 1, det er minus 1. Så har jeg ganget ind på den. Så skal jeg gange ind på den næste. Y gange 1 plus r i minus 3 gange 1 plus r, så skal jeg lægge eksponenterne sammen igen i minus 2, og det gør jeg ved alle de led, der står herinde imellem. Og det sidste led, når jeg ganger ind på det, får jeg altså y gange 1 plus r opløftet i minus n plus 1. Så nu har jeg fået ganget ind på alle de led, der står derinde. Sådan. Så får jeg en ny idé, nemlig at jeg trækker g fra på begge sider.
Så jeg tager igen den her. Og så trækker jeg G fra på venstre side. Og jeg trækker G fra på højre side. Hvis jeg går herop og ser, så har jeg jo forklaret, hvordan G den ser ud. Den består nemlig af summen af alle de her led. Hvis n nu var 12 terminer for eksempel, så ville altså stå y gange 1 plus r i minus første, minus anden, minus tredje, minus fjerde, minus femte, minus sjette, op til minus 12. Så der vil være 12 led, der står her. Jeg sætter lige et led mere ind heroppe. Jeg tror, jeg nemlig vil lette forståelsen af, hvad der sker nedenunder. Hvad er det for et led, der vil stå foran det her? Jamen, det står i hvert fald noget med y gange 1 plus r, og så opløftet i et eller andet. Man kan se på eksponenterne, hver gang jeg går 1 til højre, så trækker jeg 1 fra. Det vil sige, når jeg kigger på den eksponent her, og jeg går 1 tilbage, så skal jeg jo lægge 1 til. Så der står altså sådan der. Jeg har altså ikke ændret på min G, jeg har bare skrevet et af de led ind, som var der i forvejen, som stod mellem de her prikker. Så der står stadigvæk N led op i den her. Jeg har bare skrevet det led ind, som står lige foran det sidste. Nu kan jeg nemlig se, at når jeg skal trække G fra den ligning hernede, så i stedet for at trække G fra, så kan jeg trække alle de her led fra. Og hvis man ser på det første, så skal jeg altså trække y gange 1 plus r i minus første fra. Det led, det står der. Og så skal jeg trække y gange 1 plus r i minus anden fra. Det led, det står der. Så skal jeg trække y gange 1 plus r i minus tredje fra. Det vil være det næste led i rækken, der står der. Og jeg skal trække alle de der led fra, der står ind imellem, og de vil alle sammen stå der. Og det næst sidste led, jeg trækker fra, det er altså y gange 1 plus r opløftet i minus n plus 1. Det står der. Og så skal jeg trække et yderligere led fra. Det er det led, som står der. Så det er y gange 1 plus r i minus n. Så. Jeg kopierer lige. Så venstre siden lader vi lige blive stående. Og på højre siden har vi altså forklaret, der stod et led her i starten, som ikke bliver trukket fra, så det står der stadigvæk. Men alle de andre led, alle de andre led, de forsvinder. Og der bliver trukket et yderligere led fra, nemlig det led, som står heroppe. Det skal også trækkes fra. Så nu ser det sådan der ud. Det har den lige, skal vi lige se, om vi kan centrere det. Det er en detalje, men nu gør vi det sådan der. Nå. Så det ligner stadig ikke den formel, som jeg havde lovet jer, det skulle blive. Det ligner heller ikke et rigtigt minus, det der. Sådan der. Jeg tager denne her og skriver endnu mere om på. På venstre siden, der ganger jeg ind i den her parentes. G'et skal ganges ind på 1-tallet og ind på r. Så på venstre siden får jeg altså, når jeg ganger ind på 1-tallet, så får jeg g plus g gange r. Når jeg ganger ind på 1-tallet og ind på r, så får jeg det der. Og på højre siden sætter jeg y uden for en parentes. Så får jeg, nu skriver jeg det lige, og så overbeviser vi os selv om, at det er rigtigt. Så får jeg det der. Det er let at se, at jeg har sat, eller man kan let se, at det passer, når jeg sætter y uden for en parentes. Så hvis jeg ganger ind igen, så skal y altså ganges ind på 1-tallet, så får jeg y gange 1, eller bare y, minus
og så y gang 1 på den smøre, der står der, og det er, lidt, det er jo det, der står der. Så vidt, så godt. Det, der står på venstre siden, der har vi et g, og der bliver trukket g fra, så det der er tilbage, det er det, der står der. Og hvis jeg gerne vil isolere g, så skal jeg altså dividere med hele den parentes der på begge sider. Så jeg får altså g. Jeg får g gange r divideret med hele den smøre, der står der. Og det der, det er altså lige med, når jeg dividerer med det her på begge sider, tilbage har jeg y. Så y er altså g gange r divideret med 1 minus 1 plus r i minus n. Og det var sandelig det, jeg havde lovet jer, at det skulle stå. Y er lige med g gange r divideret med 1 minus 1 plus r i minus n.